Michael! Ja. Kom ind! Yes, jeg skulle lige starte min stream igen. Stream? Ja. Jeg smiler du live. Yes. Sjovt. Hvad hedder din stream? Det hedder... du er dum. Seriøst? Det hedder ingen kan lide mas.dk. Nå, nej, jeg har fundet. Nej, punktum xxx. Ja. Punktum onion. Hvorfor onion? Så jeg sætter mig der til at spille CSGO. Er I inde i lobby? Nej, jeg er ikke med. Hey. Det er vi sgu da. Hvad er vi her? Ikke for mig. Nogen må du Er det stoppe. godt, du hej. Stem på det fucking webcam, når der kommer sådan noget der. Du har 3 sekunder. 1, 2, 3. Nå, det var sat med ærgerligt. Kan du hygge dig? Anomaly, han laver case openings nu, og så bagefter laver han giveaway på hele hans inventar. Nice. Jeg vil have en Dragon Law. Ja, han har også en Dragon Law. Jeg vil have Slowest Dragon Law. Og hans Stats Kavle. Hvorfor? Bare for sjov. Hey, Slow må jeg ikke låne det der. Hvorfor vil du låne den? Ja, bare for sjov. Slow, jeg har set mindst en af dine streams, så jeg tænkte på, om jeg godt må få lov at låne din Dragon Law. Jo, selvfølgelig må du ikke det. Jeg tænker på, Ja, det er en hjort. ja. Det var lige det, jeg tænkte på. Undskyld mig, hvor fanden må jeg købe min AK? Åh, det er godt. Jeg vil bage millioner. For satan, den fede dealer. Ja, han er pille. Han får sig. Ja, det er godt. Fuck you selv, mand. Ja. Det kunne du lige vare. Ja. Nå, det var da lige godt sagt. Er det sådan, vi leger? Er det sådan, vi leger? Jeg ved Så det skal jeg ikke. kraftedeme komme og lægge jer ned, mand. Hold da op. Nå, Tak, godt. Да. А он только ночью М. играет. Ну я det går jeg den ikke af. кое-чем занят. Drugs. Every day. Han er pillet. Han er pillen. Han er pillen, han er pillen, han er pillen. Good luck, have fun, my friends. Короче, слышь, Лёва, Nå, hvor går vi hen? Det er gå Sted. B. Ej, vi går af. Nok skal du have. Fuck, du er grim med den der hue på, mand. Giv mig nok. Giv mig en fucking bum. Nå, det er godt. Jeg våger ved. Af. What? Jeg peakede ham ikke engang. Hvad fuck sker der for de er så OP med deres klamme USP'er? You better survive this shit. Flag up. Nice. De hopper tilbage med, skal ikke i. Løb! Clutch og kick. Clutch og dø. Clutch over i dig. Det er så tydeligt, han kommer lige dernede, jo. Du skal bare hoppe ned, så skal bare pille ved ham. Bare pille ham. Du skal lige være med det der i hvert fald. Det var ikke særlig rart.
en god start. Jamen, det er sådan, at det altid er flere penge. Det er Crafty G. Han er ikke samme til mig. Nej. Han er ny. Emil! På med det cam. Hvorfor er det, vi bare rusher bananer? Ja, fordi nu har de våben. Jamen, starter. Men det vil de jo ikke. Ah! Han død. Han er pillet. Han er pillet. Han er pillet. Jen med deroppe, der går jeg op. Okay, der er en, der købte den 4, han er i secondary mid. Han er på vej ind secondary mid. Den var der. Bagfra. Ikke kig ham. Hvor er han henne? Står du nede? Han er pillet. Nice. Jeg planter bare. Du er der. Ja. De er to op. De er begge to op. Op i huset. Der går en ned, og der er en op. Der er en, der kommer ned fra. Han er pillet. Ja, jeg skal lige lade. Hvor det tager en evighed, den her. Jeg tror, han kommer fra library. Ja, der er jeg. Altså, den var library fast. Ja, men Direkt! Goddag, vi vandt. Det er vigtigt. Se, au for satan! havde du godt 3 liv? Ja, du skal op for andre. What the fuck? Virkelig sindssygt. 1, 2, 3, vi sejler. Vi går B. Goddag, vi går B. Hvordan vi går B? Nej, det skal vi lige holde op med. Vi skal pilles. Eller, Vi gør. de skal pilles. Jeg gonna get pilled. Ja, der står så nogen midt, så det er træls. Ja, men det gør. Han er pillet. Go. Der står en lige rundt om hjørnet derhen. Ja, lige der. Flasher. Nej, det gør det ikke. Så løb. Jamen, jeg tror, han rammer jer. Han er pillet. Go. Der står bagfra. Jeg holder bagfra. Var det mig, der har bombe? Ja, men jeg holder lige her. En bombe? Men det er Jeg det. holder CT. Land. Fucking spade. Der kommer en CT. Ad, der kommer ind CT. Jeg står bare og skyder igennem smoken. Han skal pilles. Det. I hovedet. Han skal pilles. Han skal pilles. Kom on. Appellet lidt ved ham. Sådan. Det er godt lidt. Skal vi få et knife kyss? Skru jo! The golden blade. Blade. Jeg kalder den en gyld dame, i stedet for. På det. Hvor er det en dame? Oh, hey, what's up? Hello. Come on, let's go. Men fordi vi er dårlige i det her, det er fordi der er ingen, der tager seriøst i kompetitor. Nej, det er derfor. Jamen, der er også. Når man tager seriøst, så spiller man basic. Hjælp. Der er ikke nogen bagved. De kommer. Kaster flash. Au, ikke lige ramme mig, det vil være dejligt. Hvordan dræbte han mig? What? Det der, det skider jeg på. Han er headshot mindst 3 gange ham der. Headshot også mig. Der kommer fra banana. Jeg fucking dingede. Kommer fra banana. Han har QSP. Der kommer ind. Til venstre for dig. Jeg kan godt lide, du siger ad. Ej, se mere. Nice. Men ja, der er... Right. Det er rigtigt, man. Goddag, jeg køber af. Ej, du gør not. Ej. Det var sjovere. Jamen, det var ikke sjovt. Jamen det er godt, du hej. Ja, det er godt. Du hej. Vi planer af. Lad da være med at skubbe mig ind i den der. Vi har da godt lige til det seriøst. Okay, vi planter af, så går vi B. Okay. Bare for at forvirre den. Ja, fordi så kan de overhovedet ikke diffuse. Jo. Så er en oppe i apartments. Hvem er ked af det der, Mikkel?
Ej. Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Han står lige nede, når du kommer op på T. Dernede, eller derinde? Ja, derovre. Og der. Ah! Emil! Explode! Mit sigte, det kørte rundt i maven på ham, og han døde. Lynet! Ja, det var ikke helt clean, det der. That fucking nose was holy shit. Wow. Nice, man. Lynet, prøv at skyde mig i hovedet næste gang, så du redder din mate. Jamen, jeg kan ikke lide at skyde folk ned. Okay. Jeg kan ikke lige skyde, jeg føler det er usportsligt. Ja. Ej, men altså, alt det der blod, der bare flyver rundt. Jeg kan ikke klare det. Jeg har også slået det fra, så det blomster, der kommer ud i stedet for. Der flyver regnbuer ud. Man skal jo skyde i hjertet. Ved det? Nej, det skal man nok skyde. Jo, det dør man af. Det dør man af. Jeg fik hår, jeg leder lige. Man dør så også at skyde i hovedet. Jeg kan ikke engang finde ud af at gå igennem den der. Jeg kan godt lige spise nogle korfoler. Du kan godt forstå. Ja, der er en konto oppe i apartment. Det er lidt skudt med i hovedet. Det var da meget tæt. Jeg flasher. Nej, lad være. Han er næsten pillet. Nå, han pillede det. Han er pillet, det godt. For satan. Han flash. Go! Nå! Så var der ikke så fik jo her, Nice, sorry. Helt på der så løftet. Nå, han gad ikke mere. Waiting life to becoming a burrito. Han er der. When? Velkommen. Apartment. Jeg tror ham. Hvad er det med at... Han er for sejt. Gør ham efter hovedet. Ja, det var mit klip, det der. Hvad? Det var med. Er det ikke for easy? Jeg er slet ikke ace i dag. Okay. Dårligt. Føler mig så ringe, som Mads han ville sagt. Jeg snakker sådan lidt mærkeligt derovre fra. Ja, det gør jeg. Deroppe fra. Deroppe, ja. Ej. Hun skal ikke lov at tisse i fred. Ej, forstå! Michael! Men det blev en mus ghost igen. Er din mus der begyndt at ghost? Ja. Det var fandme godt. Nu er du fandme undskyld. Jeg vil have lov at kaste en granat op i apartments. Hvad er han skal dø? Lad mig godt. Nej, du skal lige lade være med at gå ind. Men det er altså fordi, at min mus, den skal ikke bruge så meget for, at den klikker på højre. Hvor jo? Hvem skyder mig? Fordi min finger... Der var en bag mig, en banana. Ja, så kører det for fanden. Og en banana, han tror det er big. Jeg er fucking low af en eller anden mærkelig grund. En bananus. Bananus. Hvad? Hvorfor skød du lige dit team? Han er i apartment. Hvorfor? Kommer en for banana. I midt. Hvad mener du stepper? Det var ikke så. Hvorfor? Michael mute! Det er en for dit team. Løb! Voice break. Det er en fra dit team. Han er står i CT. What? Han er i CT. Så må jeg ikke få en 4? Jo, tak. So Bond doesn't give a shit. Allan, giv mig den. Hvad for en? Ja, M4'en. Jeg har sgu da ikke en 4. Jo, du har så. Nej, nu har du ikke. Du havde en, men så købte du en AK, og nu har jeg den. Fuck, hvordan? Kom her, Allan Swangdang. Allan Swangdang. Hvor er du? Lad det gå først. Øj. Heller lige ham, der står oppe i apartment. Han er der ikke. Jo, han er så. Står lige der. Emil, eller hvad er det? Mikkel ind så. Han mener, der er med. Op eller vi. Tæl dem.